Det er en smuk vinterdag her på Egeskov, men ellers er der ikke meget Heartland Festival over det. Det forekommer at være lang tid til årets festival finder sted. Og så handler det alligevel om Heartland Festival i dag. For festivalen har inviteret til åben hus her i Riddersalen på slottet, så ikke mindst lokalbefolkningen kan lære folkene bag festivalen bedre at kende. Man må sige, at timingen kunne ikke være bedre. Heartland Festival holder åben hus her i Riddersalen på Egeskov. Din riddersal. Og hvem kommer ind ad døren? Netop hjemvendt fra Odense kort som årets Fynbo. Michael Ahlefeldt. Ja, man skulle tro, det var planlagt. Men det er det ikke, for jeg fik i vide i tirsdags, at jeg skulle være årets Fynbo. Så det er jo bare både heldigt og tilfældigt, at her til formiddag har jeg fået den fantastisk fornemme titel af årets Fynbo, som jeg er meget stolt og ydmyg over. Og så skulle jeg jo skynde mig hjem til arrangementet i Riddersalen her i dag til informationsmøde omkring Heartland. Og man kan vel også sige, at netop Heartland Festival har været medvirkende til, at du fik titlen som årets Fynbo i dag? Ja, det har det bestemt. Det var ikke derfor, jeg fik titlen. Vi har fået titlen på Egeskov for det mange år arbejde, vi har gjort med kulturen. Og nu sidst Heartland, som var det formuleret. Og det er jo fantastisk. Jeg har jo godt vidst, at da jeg sagde ja til Heartland, og vi sagde ja til Heartland i sin tid, at det var noget, der ville være med til at rykke Egeskov op i en helt ny højde og få nogle nye kunder ind, som ikke er vant til at komme her. Og vi kunne lære en hel masse. Det har vi Saxhusen også gjort. Og hvad forventer du dig af årets festival? Alt tyder på, at den kommer til at sprænge alle rammer. Det er jo svært at sige på forhånd, men jeg kan bare fortælle om, at vi har virkelig gjort os umage. Altså, jeg sidder med en vidunderlig mavefornemmelse og siger, kom nu for fanden ned og se det her festival. Det bliver mageløst. Men nu arrangementen her i dag, det her åbent hus arrangement, det var jo især rettet mod lokalbefolkningen, som kom ind og se ansigterne bag festivalen. Når man sådan kigger sig omkring, så er der ikke sådan frygtelig mange lokale her til stede. Nej, det er succeskriteriet i virkeligheden. Fordi at den her aften, eller den her dag i dag, er ikke en markedsføringsdag. Det her handler ikke om at komme ned og besøge Egeskov og Heartland Festival. Det handler om, at der er der folk, der har spørgsmål, bekymringer, ris, ros, andet, så har vi åbnet op for muligheden for, at man kan komme og fortælle det. Her er hele ledelsen, alle dem, der har med det at gøre. Og da der så ikke kommer, jeg tror vi er 30, og der ikke kommer 300, det er jo bare udtryk for, forhåbentlig, at vi har styr på det, vi har fået kommunikeret ordentligt, og de folk, der er her, har lige talt med en lokal, der skulle høre noget omkring deres frivillige, der skulle noget hjælpe med parkeringsplads. Ja, det er kun godt, så vi er meget glade. Der er stadig over 4 måneder til årets Heartland Festival, og alligevel har I valgt at holde åben hus her på slottet i dag. Hvad er ideen med det? Jamen, ideen var at invitere lokalsamfundet ind og lufte eventuelle bekymringer eller udfordringer, eller komme med gode idéer til os. Så det har egentlig været en måde, hvor vi har, os der arbejder med festivalen til daglig, og som sidder i København, de fleste af os, har ligesom kunne åbne døren hernede på Egeskov og sige, i dag der er vi her, vi sidder her, så hvis I har noget, I gerne vil vende med os, hvis der er en udfordring, hvis I synes, vi fylder i lokalbilledet, eller der er et eller andet, så kom ned og lad os få en snak. Så det har været en måde at sige til lokalsamfundet, at her er vi, og hvis der er noget, I vil spørge os om, eller vende med os, eller har gode idéer, så kom ind og sig hej. I er nogle af de helt almindelige mennesker, der er kommet til åbent hus her på Egeskov om Heartland Festival i dag. Hvad har lukket jer herned? Det er nok fordi, vi har på forhånd allerede bestilt billetter til i sommer. Så vi vil gerne høre lidt om, hvad der skal foregå. Og hvad har I så fået ud af at være her i dag? Om ikke andet, så har vi fået en dejlig gåtur nu i det gode vejr. Ja, og fundet ud af at vide, at der skal ske i hvert fald en hel masse. Så vi glæder os rigtig meget til det. Var I her også sidste år? Nej, men vi har hørt eller læst, både hørt og læst om det, så den har jo fået en rigtig god omtale. Så I har også store forventninger efter det, I har fået at vide i dag? Bestemt, ja. Vi glæder os meget til det. Jeg tror, vi glæder os endnu mere, end vi gjorde før. Ja.